Hej, mit navn er René, også kendt som Seblo, og jeg sidder her i Photoshop, fordi jeg gerne vil vise jer, eller give jer et quick tip til, hvordan man kan fyre en masse selvopskrevne kommandoer af ved hjælp af en custom genvej i Photoshop. Så lad os hoppe ind i Photoshop med det samme. Før har jeg snakket om, hvordan man får en grim kant, hvis man bruger Magic Wand til at klippe noget ud. Her er et eksempel på en lavkage, hvor jeg får sådan en grim kant. Jeg har optaget en genvej til at skulle slette den her kant, fordi det er noget, jeg gør tit. Lad mig lige vise jer, hvordan det fungerer. Jeg trykker på min genvej, en knap, så er den væk. En anden ting, jeg har gjort, er under arbejde med en hjemmeside. Der skulle vi bruge den samme stil på alle billeder. Så lad os sige, at jeg har de her 3 billeder af min gode ven Alex. Og jeg har brug for, at de alle sammen skal være i sort-hvid og gøres lidt lysere. Og det skal alle sammen være i samme stil. Det vi gør, var, at vi optog den her genvej, og så kunne vi trykke på en knap. Og så gjorde den det. Og det var super dejligt, fordi vi skulle arbejde i flere forskellige PSD-filer. Så lad os sige, at vi også kunne bruge et stort billede af ham på hjemmesiden. Så kunne vi bare fyre genvejen af på en knap. Sådan. Så hurtigt kunne det gå. Så lad mig vise jer, hvordan man rent faktisk gør det her. Man kan bruge det til at optage alt. Alt, hvad du skulle bruge flere gange, mange gange, råder jeg til at lave en action, som du måske kender i forvejen. Lad os få action-vinduet frem. Det gør du ved at trykke Window, Actions eller Alt plus F4, som Photoshop foreslår. Og her har jeg lavet nogle mapper med nogle sets, jeg har min egen, og jeg har lavet nogle til den her tutorial. Her ser vi en action, jeg har kaldt Alex, og det var den, jeg brugte til at fyre af på min gode ven Alex. Der jeg gjorde ham både mørk og hvid og lysere. Mørk og hvid, sort og hvid. Og det var den her, jeg fyrede af i starten, som slettede kanten, og som jeg har tænkt mig at lave igen. Så jeg sletter den her action og laver en ny, der hedder Remove Border. Og den skal fyres af på F2, mens jeg holder Shift i bunden. Optag. Så må man gøre det her på, at man trykker Select, Load Selection, og det skal være på samme lag, OK. Og bagefter så trykker man Select, Modify Contact. Det fortæller jeg om, hvorfor man gør i en anden tutorial. Linket er i beskrivelsen. Og så trykker man Select Inverse, eller Shift Ctrl I, og så Delete, og så Ctrl D for Deselect. Og så rammer jeg forkert. Sådan. Og så trykker jeg på den her firkant for at stoppe med at optage. Og så ved Photoshop er nu det hele slut. Det var simpelthen min action. Jeg kan også gå ned og så fortsætte ved at trykke på den her optage-knap igen. Men min er slut. Lad os se, om det virkede. Jeg trykker Alt Ctrl Z for lige at fortryde det, jeg lige har gjort. Er på mit lag og trykker Play. Sådan. Så forsvandt den sorte kant. Men jeg havde også tildelt en genvej, der hed Shift plus F2. Så hvis jeg gør det her, så sletter den lidt af kanten af gangen, som I nok kan se. Jeg trykker bare Shift F2, og det er hvad der sker. Hvis du allerede har nogle gode actions, som du bruger i forvejen, lad os sige, at jeg har en action, der hedder Gør 10% mindre. Jeg begynder at optage. Ctrl T. 90%. OK blev det sagt. Sådan. Det er altså en action, der gør det hele 10% mindre, og det er måske en action, du har haft i lang tid. Så kan du trykke alt ned, mens du dobbeltklikker her. Så kan du gå ind og tildele en genvej, F7, mens jeg holder Shift i bunden. Så har du en genvej, der gør et billede 10% mindre. Det var det, jeg gerne vil vise jer. Tak fordi I kiggede med. Jeg håber, I kunne bruge det. Er der spørgsmål, er I meget velkommen til at skrive det på min mail, eller skrive det i YouTube-kommentaren. Billeder. Så lad os sige, at jeg har de her 3 billeder af min gode ven Alex. Og jeg har brug for, at de alle sammen skal være i sort-hvid og gøres lidt lysere. Og det skal alle sammen være i samme stil. Det vi gør, var, at vi optog den her genvej, og så kunne vi trykke på en knap. Og så gjorde den det. Og det var super dejligt, fordi vi skulle arbejde i flere forskellige PSD-filer. Så lad os sige, at vi også kunne bruge et stort billede af ham på hjemmesiden. Så kunne vi bare fyre genvejen af på en knap. Sådan. Så hurtigt kunne det gå. Så lad mig vise jer, hvordan man rent faktisk gør det her. Man kan bruge det til at optage alt. Alt, hvad du skulle bruge flere gange, mange gange, råder jeg til at lave en action, som du måske kender. Hej, mit navn er René, også kendt som Seblo, og jeg sidder her i Photoshop, fordi jeg gerne vil vise jer, eller give jer et quick tip til, hvordan man kan fyre en masse selvopskrevne kommandoer af ved hjælp af en custom genvej i Photoshop. Så lad os hoppe ind i Photoshop med det samme.
Før har jeg snakket om, hvordan man får en grim kant, hvis man bruger Magic Wand til at klippe noget ud. Her er et eksempel på en lavkage, hvor jeg får sådan en grim kant. Jeg har optaget en genvej til at skulle slette den her kant, fordi det er noget, jeg gør tit. Lad mig lige vise, hvordan det fungerer. Jeg trykker på min genvej, en knap, så er den væk. En anden ting, jeg har gjort, er under arbejde med en hjemmeside. Der skulle vi bruge den samme stil på alle i forvejen. Lad os få Action-vinduet frem. Det gør du ved at trykke Window, Actions eller Alt plus F4, som Photoshop foreslår. Og her har jeg lavet nogle mapper med nogle sets, jeg har min egen, og jeg har lavet nogle til den her tutorial. Her ser vi en action, jeg har kaldt Alex, og det var den, jeg brugte til at fyre af på min gode ven Alex. Der altså gjorde ham både mørk og hvid og lysere. Mørk og hvid, sort og hvid. Og det var den her, jeg fyrede af i starten, som slettede kanten, og som jeg tænkte mig at lave igen. Så jeg sletter den her action og laver en ny, der hedder Remove Border. Og den skal fyres af på F2, mens jeg holder Shift i bunden. Optag. Så må man gøre det her på, at man trykker Select, Load Selection, og det skal være på samme lag, OK. Og bagefter så trykker man Select, Modify Contact. Det fortæller jeg om, hvorfor man gør i en anden tutorial. Linket er i beskrivelsen. Og så trykker man Select Inverse, eller Shift Ctrl I, og så Delete, og så Ctrl D for Deselect. Og så rammer jeg forkert. Sådan. Og så trykker jeg på den her firkant for at stoppe med at optage. Og så ved Photoshop er nu det hele slut. Det var simpelthen min action. Jeg kan også gå ned og så fortsætte ved at trykke på den her optage-knap igen. Men min er slut. Lad os se om det virkede. Jeg trykker Alt Ctrl Z for lige at fortryde det jeg lige har gjort. Er på mit lag og trykker play. Sådan. Så forsvandt den sorte kant. Men jeg havde også tildelt en genvej, der hed Shift plus F2. Så hvis jeg gør det her, så sletter den lidt af kanten af gangen, som I nok kan se. Jeg trykker bare Shift F2, og det er hvad der sker. Hvis du allerede har nogle gode actions, som du bruger i forvejen, lad os sige, at jeg har en action, der hedder Gør 10% mindre. Jeg begynder at optage. Ctrl T.